Hallo, ved du hvad, jeg hedder Mikael Bertelsen. Du er... Hvordan skal du forklare det? Du er en højtaler på Louisiana. Ja. Jeg sidder på sådan en lille scene og interviewer nogle debutanter, som udgiver bøger i år. Der er en litteraturfestival på Louisiana. Du kender jo også museet i Louisiana, ikke? Ja. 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 Og du er gift med Jette? Jeg er din søbring, og jeg er gift med Jette. Men du er ikke ham med ministeren? Nej, okay. Må jeg lige tale med Jette, hvis... Ja, tak. Hej Jette. Hej, jeg hedder Mikael og ringer fra Louisiana, hvor en af dine tidligere elever lige har læst digter op. Og... Ja, ja. Jeg skal høre dig. Jeg skal bare høre dig, hvordan husker du Julie fra da du var hendes lærer? Ja. Ved du, at Julie nu er altså forfatter? Ja, der mener fans, at jeg har været på et kænge sidste lørdag. Ja. Og der kunne jeg så meget stikke af det der ansigt, fordi når de mor er der for altid ud til mor. Det har ikke været meget. Ja. Ja.